Alex Forsing, Danmarks absolut bedste freestyle-kører. Så er vi færdige for i dag. Kæmpe fremmøde i dag i Lemvig. Perfekt fremmøde. Mega fedt publikum. Perfekt setup. Vi fik det klaret selv, men vi er på græs. Så jeg tror, vi har haft 4.000 mennesker her på pladsen i dag. Jeg tror, 90% er kommet for at se os, så det er virkelig sygt. Det er næsten udsolgt merch. Vi gør jo bare vores bedste uanset hvad, men jeg håber på, at nu er vi i gang. Nu er momentummet i gang. Og så håber vi bare håber. Vi tror sgu på, at folk nyder det, og næste weekend er i Kolding. Så let's go, man. Jeg har 14 shows mere, udover dem, vi har kørt den her weekend. Det vil sige, at vi er først lige gået i gang. Hvis du sidder derude og tænker, at du har en by eller et eller andet sted, som du tænker, her kunne det være fedt, I kom til, så skriv i kommentarfeltet. Vi vælger en by fra kommentarfeltet, og så sørger vi for, at der bliver lavet et show der.